Yes, så sidder jeg her sammen med Søren C. Jensen fra Cykelpartner, og det er jo anden gang, at vi har Søren her på besøg. Velkommen til igen. Tusind tak. Det er fedt at være her igen. Ja, du er simpelthen så dygtig, at vi er nødt til at have dig på Health Marketing to gange. Jamen, sådan kan det gå. Det er fedt. Du var jo med på afsnit 63 af Health Marketing, hvor vi talte om forbedring af sit sådan e-mail-markedsføringssetup, og hvor Cykelpartner var eksemplet. Men det er i dag noget helt andet, vi skal tale om. Men inden da, lad os lige få refreshed. Hvad er det, du laver hos Cykelpartner? Jamen, jeg sidder ved Cykelpartner, hvor jeg i dag er partner og ansvarlig for vores IT- og marketingsafdeling. Så det vil sige, at jeg sidder egentlig med hele ansvaret for, at vores platform fungerer, webshoppen kører, alt hvad vi laver af udvikling på webshoppen, alt vores marketing, lige fra AdWords til nyhedsbreve til sociale medier, alt hvad vi laver. Mit team er 9 folk efterhånden, som jeg har det daglige ansvar for. Men jeg indtager går også en stor del af vores hele e-commerce setup'et, har en del med logistik at gøre, og også inden over vores kundeservice for at sikre sig, at vi performer på alle parametre inden for e-handel. Fedt. Og vi hopper over Health Marketing eksemplet, fordi det kan man jo lytte til i afsnit nummer 63. Der er lige noget, Thomas skal klippe ud her. Jeg lige skal hoste ordentligt igennem. Ja. Når du sidder med ansvaret for alle de her ting, inklusive jeres markedsføring, så ved jeg, at der er noget, som du er afsindigt træt af, og det er jo det, som vi skal snakke om i dag. Det er noget andre, de stjæler ens indhold. Inden vi kommer til, hvad man skal gøre ved det, så lad os måske lige starte med at snakke om, hvilke konsekvenser har det for dig, og måske også for dem, der stjæler, altså udover selv, at du er ulovlig i det, det kan vi også komme ind på. Men hvilke konsekvenser har det, når andre nubber ens indhold? Jamen, hvis jeg skal starte, så synes jeg jo først frem til sindssygt frustrerende. Jeg har 2,5 medarbejdere ansat, der stort set ikke laver andet end at producere tekst. Det er både tekst til vores kategorier, til vores produkter og lignende. Og det er sindssygt frustrerende så at se på, at vi har brugt en masse tid og penge på at lave nogle tekster. Og så det næste øjeblik, kan vi gå ind på en af vores konkurrenters website og se, så har de bare tyvstjålet hele teksten. De har ikke engang givet dig ret i den eller lignende. De har bare kopieret teksten og sat den ind på deres eget site, som om det var deres tekst. Og det er et problem af hensyn til, for det første, at de sælger vores indhold og vores arbejde, og det er selvfølgelig super træls. Men det har også nogle store konsekvenser, fordi når Google hopper rundt på nettet og ser den samme tekst flere steder, jamen så støder vi ind i det her problem, som hedder duplicate content. Og det er sindssygt stort problem inden for SEO-verden, hvis der er nogen, der stjæler indholdet. Så Kan man sige noget om i forhold til det her med duplicate content, at Google indekserer indholdet hos jer først, og det derfor måske ikke er så stort et problem, eller er de så hurtigt simpelthen dem, der nubber det fra jer, at Google næsten ikke kan se forskel på, når det blev lagt på? I udgangspunktet vil man sige, at hvis vi laver teksten først og lægger den ud, så er det ligesom vores tekst, og vi er først med den, og det burde ikke have det store problem, det burde være de andre, der blev straffet. Men vi kan bare se inden for den her verden, at hvis det nu er et større site eller et andet site, som måske Google rangerer højere eller vægter højere, jamen så kan Google egentlig få den her tiltro, at selvom de måske ser teksten senere hos dem, men det egentlig er os, der har stjålet for dem, fordi det virker mest sandsynligt, at det er det store gode site, der har den her tekst. Blandt andet hvis vi tager sådan nogle site som Ekstrabladet og DR i Danmark, som har så stort en værdi inde i Google, at man kan få mistanken om, at det egentlig er os, der har taget det fra dem, hvis de skulle kopiere vores tekst. Men der kan også ske nogle ting. Hvis vi for eksempel har et eksempel med et produkt, vi havde, som vi rankede rigtig godt på, hvor vi havde skrevet vores egen produkttekst til, så i forbindelse med, at der var nogen, der kopierede vores produkttekst og lavede ind på deres site, så lavede vi samtidig det 301 redirect på vores produkt, fordi vi ændrede URL'en på produktet. Så det vil sige, at Google så egentlig cirka samtidig med, at vi 301 redirectede et produkt, og den her tekst, jamen der var tekst et andet sted, og når vi søgte på dele af den her tekststreng på Google, kunne vi egentlig se, at det site, der havde stjålet teksten for os, kom op før vi selv gjorde. Og det er egentlig et udtryk for, at Google mener, at den tekst hører til på det her website. Så der kan godt ske nogle ting, der gør pludselig, at selvom man er den rettemæssige indehaver af en tekst, så kan Google få ideen, at den måske i virkeligheden ikke tilhører os. Men noget helt andet er, at hvis Google ser den samme tekst flere steder, jamen så kan Google også vælge at sige, jamen, så gider den slet ikke se den her tekst, og så fjerner den egentlig samtlige sites. Så det er lidt at spille i lotteriet, men at det kan godt være, at vi teksten tilhører også, og Google tillægger også værdi,
men ser Google den pludselig tilpas mange steder, jamen så kan det være, at hele teksten forsvinder fra alle websites, og så har vi jo mistet lige så meget som de andre. Ja, præcis, så bliver alle straffet på en gang. Ja. Ja. Vi i Bolus, der har vi jo et samarbejde med eksempelvis Ekstra Bladet, som du lige nævnte før, og Samvirker og andre, som vi leverer indhold til, fordi vi har nogle dygtige journalister, der laver rigtig godt indhold om bolig og have, som de her medier måske ikke har tid til at få lavet. Og vi er jo interesseret i, at der er så mange som muligt, som læser vores indhold, således at man kan få den øgede livskvalitet, som vi skal sørge for boligejerne. Men der sørger vi så for at linke ind til til originalsiden med det her indhold. Altså simpelthen, det kommer fra Bolius, det står der simpelthen med tekst, og så er der nogle læs mere links til, læs også om skimmelsvamp, læs også om F3-lån, eller hvad det nu kan være, at vi skriver om. Så på den måde viser man ligesom Google, at altså, alt det her indhold, det er noget, der er i anførselstegn syndikeret fra vores side. Men det er jo ikke det, de gør, når man stjæler noget hos jer, så er der jo ikke links over tilbage til jer, fordi så går hele ideen SEO-mæssigt i hvert fald væk for dem, ikke? Præcis. Og den der måde, I gør det på, det er jo helt sikkert den rigtige måde at gøre det på, når man taler om at lave indhold for andre. Men det, jeg tænker på her, det er specifikt, hvis vi har skrevet en 5.000 eller 2.000 års artikel eller produkttekst til et produkt, og så folk går direkte ind og kopierer hele teksten og bare sætter ind på deres website, som om de har skrevet teksten selv. Vi har sågar oplevet, vi har leverandører, som har sælger produkter til os, som har set, at vi har lavet nogle rigtig gode tekster. De synes egentlig, de er rigtig fede, de her tekster. Så de har bare 20 stjålet teksten lagt ind på deres eget website, fordi de slet ikke forstod, hvor meget det betyder, det her problem med at kopiere indhold. Og det leder måske over til et godt spørgsmål, som er lidt i forhold til, om man gør det med vilje, altså sådan rent ondsindet, at man tænker, at de der folk, der lige opdager aldrig, at vi stjæler deres indhold, og så går det ret nemt, og det er billigt for os bare at copy-paste. Eller om det er, fordi folk ikke ved, at det reelt er et forbudt, og to, at der er de her SEO-mæssige konsekvenser ved det. Altså, du kan ikke generalisere for alle i hele verden, kan man sige, men hvor tror du, vægten ligger henne? Det er helt sikkert begge dele, og vi oplever begge typer af folk, både dem, der decideret stjæler, fordi de måske ikke går så meget op i SEO-værdien, men hvis de har skrevet en rigtig god tekst, der virkelig fortæller og overviser kunden om, hvorfor de skal købe et produkt, jamen så kan de bare lægge den ind. Det kan godt være, at de ikke får så meget SEO-trafik, men hvis de har trafik på deres produkter i forvejen, jamen så kan folk læse den her tekst, og så øger det ind i deres konvertering. Så den type af folk findes der helt sikkert. Men jeg tror, størstedelen af gruppen er dem, som egentlig bare kopierer, uden nødvendigvis at vide både konsekvenserne SEO-mæssigt, men også, at de slet ikke ved og kender lovgivning til punkt og prikke, sådan at de rent faktisk ved, at det, de gør, svarer til, at de går ind på biblioteket og tager en bog under armen og går ud, uden at have lånt den eller betalt for den. Ja, og så må jeg endda få sat et skridt videre, gå hjem, copy-paste den, og så udgive det som ens egen bog, og så tjene penge på det. Præcis. Og jeg tror egentlig, det... Så det, vi i hvert fald kan sige her, er, at alt, der lytter med, meget, meget, meget vigtigt. Man må ikke kopiere andre folks ting og lægge på ens eget site, medmindre man har decideret at snakke med dem og få lov til at gøre det. Og så har man jo en eller anden aftale. Så ellers er det bare total fy, niks, må man ikke. Det er forbudt. Forbudt, lige præcis. Ja, det er præcis. Hvordan med billeder? Er det også noget, I ser? Jamen, der gælder egentlig det samme for billeder, og vi ser også billeder blive stjålet og brugt på kryds og tværs. Og det er helt sikkert også et rigtig stort problem med billederne, men det vi i hvert fald ser, det er, at vi oplever de største problemer med tekst, fordi at størstedelen af vores trafik, søgemaskinemæssigt, kommer jo ind via Google ser indholdet og læser teksten, og derfor rangerer vi på diverse søgeord. Vi får ikke ret meget trafik på Google billedsøgninger, og det er jo typisk, hvis et billede var brugt flere steder, jamen det kan godt være, at det påvirker det website eller det site, den ligger på en lille bitte smule, men det vil være hovedsageligt i Google billedsøgning, at man ikke vil ligge der, hvis det var for meget duplikat med hensyn til billederne. Så det er helt sikkert et problem med billederne også, og det er der også rigtig mange, der går rigtig meget op i, med at både beskytte billeder, men også være opmærksom på det problem. Men det vi ligesom har det største problem med inden for e-handel, i dem jeg sådan har snakket med, det er helt klart teksterne. Okay, og så forestiller jeg mig, at du sidder sammen med Dennis for Rito, som det var egentlig grunden til, at vi snakker om det her, fordi jeg så noget på hans Facebook og snakkede med ham, og han sagde, jamen snak med Søren. Så I sidder på Refuga, det fortalte du mig lige før, og I
bitcher og er pisse træt af det, og sure, og ej, hvor er det træls, at folk kommer og stjæler vores, vores indhold. Og når man er på Refuga hos Nikolaj dernede i Spanien, så er man jo kreativ, så hvad skete der så? Jamen, det der egentlig var udgangspunktet i det, der kom til at ske, og det jeg vil fortælle lidt mere om senere, det var, at vi har egentlig rimelig styr på, lige så snart, at der er nogen, vi opdager, at der er nogen, der har stjålet vores tekster, så har vi rimelig styr på, hvordan vi får det væk igen. Udfordringen er at opdage, når der er nogen, der har taget ens ting. Fordi jeg kan ikke sidde og lægge nettet og læse alle konkurrenter igennem hver eneste dag. Så vi manglede et værktøj til at finde ud af, hvornår kan vi se, at der er nogen, der har taget vores indhold. Og Dennis og jeg er jo gode koder og har lavet alle mulige ting sammen igennem tiden, og så fik vi en idé til noget, der måske kunne virke. Og så sad vi en sen aften på terrassen, solen var gået ned for længst i refug, og vi havde vist også fået en øl eller to, og så pludselig så fik vi en god idé, og så satte vi os lige sammen og smækkede noget kode sammen, og det endte egentlig med at blive til noget, vi fandt ud af, der rent faktisk virkede. Et smart lille trick til, vi lavede, som egentlig kunne gå ind og opdage, når tekst blev kopieret. Og det fik vi så ligesom bygget mere og mere, mere sammen, og i dag har vi egentlig lavet det til et værktøj, sådan at man kan installere et lille stykke script på et website, og så vil det automatisk blive holdt øje med, hvis der er nogen, der stjæler ens indhold. Og det er et værktøj, som er i sådan en slags beta, det er tilgængeligt for alle, ikke? Jo. Vi arbejder stadig på, og der er stadig en masse fintuning for at få det her værktøj til at blive præcis og god nok til at fortælle præcis, hvornår indholdet er stjålet. Men det ligger online nu, og man kan gå ind og bruge det her værktøj og installere det på et website. Og vi vil hvor ligger det hen? WhoCopied.me hedder værktøjet, så det er bare at gå ind på... WhoCopied.me? Yes. Ja, og så tager man en noget script, smitter ind i headeren eller i tag manager, og så... Præcis, der ligger et simpelt stykke JavaScript, man bare lige smider ind i headeren, hvis man selv kan, eller tag manageren. Har man WordPress, så har vi også lige i går faktisk udgivet et WordPress-plugin, så man kan bare slå direkte ind i sin WordPress, gå ind under plugins og søge på WhoCopied.me, og så bare trykke installere, så kommer det her script automatisk ind og ligge på et website. Fedt. Og det så gør, det er at holde øje med, når der er nogen, der begynder at kopiere dit indhold. Eller hvad? Ja, nu skal jeg forsøge at gøre det her så uteknisk som muligt, fordi det er en meget snedig og teknisk løsning. Nu skal jeg prøve at forklare så godt, som jeg kan for ikke-tekniske folk også, hvordan det fungerer. Så kan jeg også være med. Ja, men det der sker, det er, at hvis en bruger går ind på dit website og kopierer noget tekst, og trykker Ctrl-C eller højreklik og trykker kopiere, så lige i samme øjeblik, som man gør det, så tager vi ind i den her tekst, man kopierer, og sender et besked tilbage til vores server om, at der er nogen, der har trykket Ctrl-C, fordi vi simpelthen kan opdage browseren, når der er nogen, der trykker det. Så gemmer vi sådan en lille log om, at der er nogen, der har kopieret det, hvilken side de kopierede det fra, og hvad for noget tekst de har kopieret. Derefter så sætter vi en lille, vi kalder det en pixel, med i det, man kopierer, sådan at når man har kopieret det, sætter det her ind på sit eget website, så får man en lille skjul kode med, sådan at den ligger over i teksten på det her website, hvor det er kopieret ind. Så hver gang der er nogen, der besøger det her website, som har stjålet teksten fra dig, jamen så bliver der lige sendt en lille besked tilbage til vores server om, at nu har det her indhold blevet læst, eller blevet vist på det her website igen. Så værktøjet kan holde øje med, hvor stjålet indhold ligger henne, hvad der er blevet stjålet, men også hvor mange gange det er blevet set, og om det stadigvæk ligger der. Mm-hmm. Det er super smart. Og da Dennis delte det på Facebook, så gik jeg straks ind og satte det op på Bolius' hjemmeside også, fordi det har vi selvfølgelig også udfordringer med. Så man kan gå ind i jeres dashboards og så se de sider, hvor indholdet så også bliver vist, altså på de steder, hvor det er blevet kopieret til. Ja. Og så som jeg så det i hvert fald, så var der rigtig meget af sådan noget Google Docs og tilsvarende mail-server og sådan noget, hvor det blev brugt. Men der var ikke så meget af du ved, andre sider, som jeg kunne se, men det er måske også, fordi vi er et særtilfælde. Men det er i hvert fald meningen, at man så kan se, at det er hos konkurrent X.dk, at der ligger noget fra den ene side, og konkurrent Y.dk, de har noget andet tekst fra den side, man nu engang har op at køre. Ja, og det er jo det, der ligesom siger, at værktøjet stadigvæk er i beta, fordi det var noget af det, vi så som en udfordring med det samme, at folk åbenbart kopierer rigtig meget tekst, som ikke nødvendigvis
er fordi de tyvstjæler det med det samme og sætter ind i på deres eget website, men det kan netop være, at de enten kopierer det over en mail, fordi de skal bruge det til noget andet, eller sætter ind i Google Docs eller lignende. Men PT har vi valgt at sige, at vi gemmer bare alt, fordi vi skal også blive klogere på det her emne og finde ud af præcis, hvordan er det, folk stjæler indhold. Så vi logger det hele, og stille og roligt vil værktøjet blive optimeret, sådan at vi begynder at sortere ting fra, som vi indser, at det her er ikke direkte teori. Så i starten her, der vil der være en masse ting, som ikke nødvendigvis er teori, men du vil stadig kunne se, at der er nogen, der har sættet og kopieret dit indhold over i Google Docs. Og det er jo formentlig, fordi de vil skrive om i det, eller fordi de skal bruge det til en opgave eller lignende. Så langt hen ad vejen er det måske en eller anden form for teori, men ikke noget, der bliver publiceret online, sådan at det påvirker din SEO rankings her nu. Ja, præcis. Så man kunne forestille sig, at når I udvikler produktet, at der så vil være en sådan filtreringsmulighed, der siger, vis Google Docs og mails og så videre over i den side, og vis reelle hjemmesider herovre, der er online. Præcis, og lige nu handler det bare om for os, at vi skal have nogle folk til at bruge det her værktøj og se ideen i det, sådan at vi får samlet noget data, som vi kan begynde at analysere på det her, og bygge værktøjet så godt som muligt. Så derfor er det også stadigvæk et beta-produkt, der ikke koster noget. Ja. Nej, men altså, jeg kan helt klart anbefale folk gå ind på whocopyit.me og så simpelthen installere det på en site, således at man kan være med til at hjælpe jer med at gøre produktet endnu bedre, og samtidig med at beskytte sig selv for, at der er onde kræfter derude, der stjæler ens indhold. Nu ved jeg, nu skal det ikke bare være sådan en snak om jeres produkt alene her, men er der andre måder, hvorpå man kan finde ud af, at ens indhold er blevet nubbet? Ja, der findes også et værktøj, der hedder Copyscape, som rigtig mange, der i hvert fald arbejder med søgemaskineoptimering, kender. Det er også et værktøj, der overvåger nettet og holder øje med, om tekster findes flere steder. Det fungerer lidt anderledes, fordi det vi forsøgte med vores, det er bare ligesom at lave noget, der når det skete, kunne besked. Copyscape er sådan et, hvor hvis jeg har en idé om, at der er nogen, der har taget min tekst, så kan jeg sætte teksten ind, og så trykke søg, og så søger Copyscape ned over det indeks, den har. Copyscape går egentlig rundt på hele nettet og crawler hele nettet for at gemme, hvad tekst der ligger rundt omkring, og så kan man søge i det indhold, så det egentlig er en minikopi af Google, man søger i. Så det er lidt med, at det kræver, at man aktivt sidder og gør nogle ting. Man kan også bruge ren og skær Google-søgninger til det. Har man tekst, man har skrevet, så man har en idé om, der er nogen, der har kopieret, eller man tænker, der er nogen, der har lyst til at kopiere, jamen, så kan man egentlig bare tage en del af tekststrangen, man har skrevet, sådan en 20, 25, 30 ord, søge på Google, hvor man sætter citationstegn rundt om teksten, så søger Google kun på lige præcis den specifikke tekst, og så skulle det gerne kun være dit website, der kommer frem. Hvis der kommer flere websites op på den søgning, jamen, så er det formentlig, fordi de har stjålet teksten eller dele af teksten. Og sådan gør vi det selv. Vi har nogle af vores produkter, som er rigtig vigtige produkter for os, hvor vi ligger rigtig, rigtig godt på førstepladsen i Google på specifikke søgninger, jamen de tekster, dem holder vi løbende øje med, hvor vi selv sidder og kigger på nogle af vores gode, store konkurrenter, eller laver manuelle søgninger på Google for at holde øje med, om der bliver stjålet dele af den her tekst. Ja, den måde at gøre det på, som kræver lidt mere fodarbejde. Ja, præcis. Men der er i hvert fald to måder her, man kan gøre det ud over jeres beta-produkt, så det er jo rigtig godt. Kunne du eksempel, behøver du ikke nævne navne, men kunne du give sådan et eksempel fra dig eller fra Dennis, hvor I simpelthen, altså I er simpelthen blevet bestjålet af jeres indhold, og hvordan fandt I ud af det, hvad skete der og så videre, sådan en helt sådan en god fortælling om om noget, der ikke er så fedt. Ja, jamen jeg har en masse eksempler på det. Hvis jeg kommer med et klassisk eksempel, fordi for ligesom at afslutte den får en helt tredje måde at opdage det på, jamen det er simpelthen, når du bevæger dig rundt hos din konkurrent og holder øje med dem, se, jamen for det, det der det ligner min tekst, og så undersøger om det er ens tekst. Og mange af de eksempler, vi har i Cykelpartner, jamen det er ved, at vi har faldet over en tekst hos en konkurrent, tænkt, det der det er vores tekst, og så undersøgt og fundet ud af, det er vores tekst, og så har vi typisk taget fat i dem, fordi der er forskellige måder at gøre det på, men det, der er vigtigst for os, i hvert fald med de her virkelig gode tekster, det er, at her og nu, der skal teksten simpelthen fjernes fra konkurrenten, inden Google forhåbentlig når at se det, eller i hvert fald sådan, at Google med det samme kan se, hov, det er fjernet fra igen, og det betyder ikke noget. Så det, jeg typisk gør, hvis jeg spotter en konkurrent, der har stjålet noget tekst, jamen det er at kontakte dem. Så man bare ringer til dem med det samme, siger, jeg kan se på det site her, der har I taget tekster fra vores website, og det må I ikke, og dem skal I fjerne inden for 24 timer. Ellers så vil vi træffe yderligere foranstaltninger. Og det, jeg typisk møder, og det er ligesom for at komme tilbage til dem, at der er et rigtig stort problem med uvidenhed inde på det område her.
fordi rigtig mange siger med det samme, jamen det vidste de ikke, og det har deres webfolk gjort, eller det vidste de ikke, de ikke måtte, og det er typisk den her, måske dårlige undskyldning man får, men det giver stadig en idé om, at folk ikke ved, at det er et problem, og hvor farligt det er, at de gør det her. Typisk så får de fjernet ret hurtigt, og det holder man selvfølgelig øje med, at de gør. Mange gange er de så lidt mere påståelige, eller vil ikke fjerne det, eller lignende, men så må man lige forsøge at rykke dem lidt, og ellers i sidste ende, så må man ud i at lave en retssag ud af det. Fordi det er jo rent faktisk brud på dansk lovgivning at stjæle tekster online, så der er helt klare procedurer for, hvad man skal gøre for at komme efter sådan nogle banditter, der stjæler. Ja. Er der andre ting, man kan gøre, inden man når til sådan det juridiske foranstaltninger? Jamen, det vigtigste, eller det, der egentlig skal til for at få det fjernet, det er jo, at de folk, der har website, dem, der har kopieret det, de skal fjerne det. Altså, jeg kan jo ikke gøre noget som helst for at fortælle andre, at det er mit indhold, eller fjerne det fra deres website. Det må jeg jo, og kan jeg jo ganske enkelt ikke. Så det handler om, at jeg skal have de folk, der har gjort det, til at forstå, at det, de har gjort, er forkert, og de skal rette op på det. Og typisk er det netop ved at kontakte dem telefonisk på mail eller lignende, og alt afhængig af, hvor godt de forstår det, jamen så typisk kan det være, at man er nødt til at skræmme dem med et eller andet. Og det der med at sige, at man enten fakturerer dem for det, fordi der ligger egentlig nogle ret klare retningslinjer for, hvad det koster, hvis man kopierer indhold, eller at man tager den retlige vej og kommer efter dem. Hvad er de? Kan du huske dem i hovedet? Sådan, Jeg kan ikke huske det præcis, men der er forskellige artikler på net omkring det, men det er typisk en eller anden pris for selve artiklen, plus at man kan lægge et 100% gebyr oveni, fordi de ligesom overtager den her tekst, vi har skrevet, og vi skal skrive en ny. Så det er ligesom præcedens for, hvordan man fakturerer dem. Og så giver man så dermed også ret til, at de kan bruge teksten? Yes, og så skal man til at skrive en ny tekst, så til, jeg vil helst til at fjerne det. Ja. Hvad med, tager du screenshots og sådan noget? Ja, vi dokumenterer, hvad vi kan for ligesom at dokumentere, at indholdet er fundet på det her site. Så jeg gemmer et screenshot. Typisk så gemmer jeg også bare lige HTML-udgaven. Formentlig vil retten ikke sådan lægge synderligt meget til, men det var så, jeg lige har gemt diverse ting og sager, så jeg også kan finde tilbage til dem igen. Men altid screenshots af, at teksten ligger på websitet. Jeg ved, hvis man kommer til de her steder, hvor man skal køre sagerne. Vi har heldigvis ikke været nødvendigt for cykelpartner at køre nogle sager endnu. Alle dem, vi ligesom har haft og har opdaget, de har fjernet teksterne igen. Men jeg ved, Dennis har haft nogle eksempler på nogle folk, som ikke har ville fjerne tingene igen, og der har netop dokumenteret med screenshots, og Dennis har kørt 5 sager herinde for de sidste års tid på folk, der har stjålet indhold, og alle 5 sager er vundet, fordi det har været så klokkeklart, at det tekst stammer fra Dennis' website, og det er nogle andre, der har taget det. Men altså på en eller anden måde, hvor mange mennesker kan der blive ved med, at altså nu sælger Dennis, de sælger jo garn og så videre. Altså hvor mange hjemmesider kan der, eller hvor mange konkurrenter kan der være, der kan blive ved med at gøre det her? Altså ved du, om nogle af de 5 er de samme, eller er det nye hver gang? Det har været nye hver gang. Ja, okay. Og igen, der starter jo hele tiden nye op, og jeg tror bare stadig på, at fordi det her det er noget, det kræver, man opdager, det er også det, vi gerne vil til livs med Who Copied Me, det er ligesom, at vi skal se, når det her sker, fordi så tror jeg på, at vi får øjnene op for, at problemet er endnu større, end vi egentlig regner med, det er. Fordi vi ved godt, det er problemet, vi ved godt, der er mange, der gør det, men jeg tror på, at der er endnu flere, der gør det, men det simpelthen bare aldrig bliver opdaget, fordi der ikke er noget til at holde øje med, om der bliver foretaget en eller anden form for kopiering online. Og jeg tror egentlig, problemet starter, fordi helt tilbage med, at vi er blevet så digitale, i skolen med skoleopgaver og lignende, jamen jeg tror, det er helt normalt, at folk finder et eller andet på nettet og kopierer det og sætter ind i deres egen opgave og slet ikke forstår. Der er det jo ikke en SEO-konsekvens, men hele konsekvensen ved, at man bare tager indhold. Altså ophavsret gælder jo på alle tekster, og det er jo forbudt at stjæle noget. Og det her, det jo, taler vi online i dag, fordi ligesom er der, vi det her værktøj virker, det der interesserer os med online marketing, men det er jo samtlige steder, det er et problem. Hver gang der er andet tekst, det kunne også være en bog, man kopierede. Online, vi vil i hvert fald gerne bare forsøge at komme det her til livs. Ja, præcis. Jeg kommer bare lige nu, når du siger en bog, ikke? Altså, vi er ved at skrive Help Marketing-bogen lige nu her. Og der er jo en del af det baseret på
nogle af de kloge ting, som folk, gæster har sagt i Help Marketing. Eksempelvis i e-mail marketingsafsnittet, der står der noget om Søren C. Jensen, der har sagt noget utroligt klogt. Og det er så, og man, altså, vi har taget udgangspunkt i de ting, som du siger, og så sætter vi, altså, det sætter vi det ind i en kontekst af altså, et større sådan et grundbogsformidling. Men der er der helt klart også noget fra show notes, som vi genbruger. Men altså, der er opdragsretten er jo min, uanset hvad. Så på den måde kan man jo godt, nu kommer jeg bare lige til at tænke på det, der er sådan en sjov lille ting. Men en ting, som var en ting, som er lidt mindre sjov, er, at jeg har også et eksempel på det her, hvor en af de artikler, som vi har på bullish.dk, som virkelig får rigtig meget trafik, er en artikel om, hvor meget el, vand og varme en gennemsnitsfamilie bruger per år. Det er, der ligger vi meget godt på nogle relativt meget søgte søgeord. Og det kommer folk så ind og læser, og så kan de så sammenligne sig med, om de bruger mere eller mindre end gennemsnittet. Så er der et, jeg skal nok lade med at nævne navne, men der er i hvert fald et bureau, et SEO-bureau, som bruger den der old school SEO-tilgang med at lave nogle hjemmesider, som egentlig ikke indeholder andet end en lille smule tekst om et eller andet givet emne, for så at linke over til deres kunder, således at de ser ud som om, at der er mange, der linker ind til dem, ud af sådan en ekstern linkbuilding setup. Og det har gjort, det var sådan at tage vores artikel, og ikke så meget kopiere indholdet, altså ord for ord, men de har taget mange af ordene og lagt ind i et billede, sådan en slags infografik, hvor de så har taget vores formidling af det, og lavet det om til en infografik. Det kunne vi sagtens også have gjort selv. Det var faktisk ikke en dårlig infografik, når det kom til stykket. Og så havde de lavet en lille smule tekst omkring det også. Og der er forskellige årsager. Det var en af vores fageksperter, der skrev til mig, hvad sker der med, de stjæler vores indhold. Og det, man kan jo faktisk godt lave noget infografik baseret på andres viden, men så skal man i det mindste kreditere og henvise, og det var der ikke rigtig noget, der hed. Så måtte jeg jo i gang, ligesom du gjorde der med at ringe, og så ringer jeg til det her sted. Da jeg så endelig finder ud af, hvem der ejer sitet der, ikke? For det står der jo heller ikke på de der sådan lidt, det er jo ikke black hats helt, men hvad kalder vi den slags? Det ved du sikkert lige så. Ja, lige præcis. De her blogs typer. Anyway, jeg finder ud af, hvem det er, der står bag, og så ringer til dem og får fat i en eller anden receptionist, som så sender mig videre til en konsulent, og så skal de nok tage fat i direktøren eller et eller andet, og jeg hører, altså mailer dem, og så hører jeg ikke rigtigt fra dem. Og så til sidst bliver jeg simpelthen så træt af det, fordi altså, vi er jo søde rare bolig, så vi er sådan juridisk og sådan noget, det skal vi helst ikke ud i. Så det jeg tænkte, fordi jeg er bolig så søde rar, men jeg var bare pissesur. Så tænkte jeg, at de linker jo hen til en kunde, som de har, som jo får fordelen af det her SEO-arbejde. Så tænker jeg, ringer der bare til kunden for at sige, hvad det er for et bureau, de egentlig har entreret med, og hvor uetisk det er, det de har betalt penge for. Så ringer op til dem og forklarer dem, hvordan setupet er, og de vidste ikke, to, de var bestemt ikke tilfreds med det, men heldigvis havde de allerede opsagt samarbejdet med det her bureau, sikkert fordi de også opførte sig mindre rar på andre områder. Så den ligger der sådan set stadigvæk derude. Jeg tror faktisk, siden da, der har det fået et link over til os, så på den måde er vi kommet ud af den udfordring, der lå i det, men jeg synes stadigvæk, det er noget, altså, lad nu være. Find på jeres eget. Og så, det er fint nok at lade sig inspirere, men find nu på jeres eget, og lad være med at stjæle fra andre. Helt sikkert. Jeg tror også, det handler rigtig meget om, og det er jo den der frustration, du har. Det er jo den, vi gerne vil til livs, fordi et er, at det går ud over ens virksomhed, at nogen stjæler ens indhold, men det er også bare en rigtig træls dag, når man sidder der, og man har brugt lang tid på at lave noget, eller vi har betalt en masse lønkroner for, at der er blevet produceret noget tekst, og så er der andre, der bare tror, de kan gå ind og bruge deres copy-paste og stjæle indholdet. Det er sindssygt frustrerende. Ja, det er vi rigtig, rigtig enige om. Lige om lidt, der kunne jeg godt tænke mig for dig at høre et par råd til at afværge, at andre stjæler indholdet. Altså bare sådan meget hurtige ting, som man kan gøre ud af det, som vi har snakket om. Men inden der vil jeg gerne have lov til at takke alle de mennesker, som lytter med på Help Marketing hver eneste uge. Og så vil jeg især gerne takke dem, som er med til at støtte Help Marketing på Patreon via nokmal.dk/støtte. Og der har de så sagt, jamen, jeg synes, det er så givende at lytte til Help Marketing hver uge, at jeg har lyst til at give $1 eller $3 eller hvor meget det er. Men som du selv vil synes,
Og det har de simpelthen gjort ved at oprette en profil derinde, og så på den måde er man med til at støtte Help Marketing, så vi kan få lavet show notes, så vi kan få det redigeret og har penge til hosting og mikrofoner og alt den slags. Så hvis du vil være en af dem, der sørger for, at alle andre tusindvis af lytter på Help Marketing, de kan lytte med gratis, og at Thomas og Mette rent faktisk også får løn for det arbejde, som de laver, og at vi har råd til hosting osv., jamen så gå ind på nokmal.dk/støtte. Søren, har du nogle andre små fif, man kan gøre for at undgå, at ens indhold bliver stjålet? Jamen først og fremmest, så skal man gå ind på WhoCopyedMe og tage det her script og lægge på sit website, eller installere det via pluginet ind i WordPress ved at bare søge på WhoCopyedMe. Lige snart det er lagt ind, jamen, så begynder det at holde øje med tekst, der bliver stjålet. Vi kan ikke se tekst, der er stjålet tidligere, men fra det øjeblik, man lægger det på, der holder vi øje med dit website og sørger for at give dig besked, hvis der er nogen, der stjæler dit indhold. Mm-hmm. Et andet tip, og det er egentlig totalt lavpraktisk, men det handler bare om at være bevidst om det her, kend konsekvenserne ved det, og tage et valg om, at du vil ikke finde dig i det. Fordi det er du nødt til at gøre. Hvis ikke du gør det, så kommer du heller ikke problemet til liv. Så tag en beslutning over at sige, jamen det her, det vil du simpelthen ikke være med til at gøre noget ved det. Det kan være, at man skal skrive det ind på sit site. Har I en side, hvorpå der står, at det er forbudt at bruge jeres indhold? Vi har det egentlig ikke stående direkte, fordi det er hjemme for dansk lovgivning, at det ikke tilladt at kopiere indhold. Vi gør det dog, vi har nogle forhandlere, som gerne må bruge vores billeder, hvis de køber produkterne hos os, og så videre sælger dem. De må ikke bruge vores tekster. Og der er det skrevet ind i deres betingelser, at de må ikke bruge teksterne. Så det er klart, man skal også over for sine samarbejdspartnere og lignende gør dem bekendt med, at de ikke må bruge ens indhold. Ja. Altså, der står i hvert fald på bolis.dk, at der er copyright på alt vores indhold, og medmindre man har fået skriftlige tilladelse, så må man ikke bruge vores indhold. Og det er jo fint ligesom at sætte det op, men den gælder uanset om det står der eller ej. Det er ikke et krav, at man skal skrive, at man har copyright på ting, fordi det har man. Helt klart, det er vi enige om, men det er bare det der med at være eksplicit omkring det, bare lige understrege det endnu en gang, at man er opmærksom på det, som dit råd også er. Ja. Et tredje ting, man kan gøre, det er, at hvis man først har opdaget en konkurrent, eller fundet et site, der har stjålet en tekst, jamen den måde, vi bygger vores produkttekst op på, det er egentlig, vi har en indledning, og så har vi sådan nogle underoverskrifter i vores produkttekster. Så hvis jeg først har spottet et sted, hvor de har taget en tekst fra mig, så ved jeg, at jeg kan tage en af de her underoverskrifter, som vi altid bruger i vores produkttekster, og proppe ind i deres søgemaskine. Fordi vi har blandt andet et ord, der hedder anvendelse, som er sådan en underoverskrift i vores produkttekster. Og det er ikke et ord, der sådan normalvis bliver brugt i en tekst, og kan man finde et eller andet, man ved, man gentagne gange bruger i sine egne tekster, så søg på det hos det her website, man har fundet en stjålet tekst på, og lurer mig, om ikke der dukker flere eksempler op, fordi selvom man har fundet bare et stjålet eksempel hos konkurrenten, så er det svært at finde alle ens egne tekster på det website også, og det er en smart lille trick, man kan bruge ved at udnytte. Ja, det er super smart. Det kan jeg godt lide. Fedt. Cool, men så har vi i hvert fald nogle ting, som I kan gå ud og gøre med det samme, og helt klart gå ind på whocopy.me og få scriptet sat ind, så man kan både hjælpe jer og hjælpe sig selv. Tak fordi du gjorde os klogere på det her, Søren. Hvor skal man følge dig hen, hvis man gerne vil i kontakt med dig, eller bare følge dig? Jamen på Facebook eller på Twitter, hovedsageligt Twitter, får jeg delt lidt en gang imellem, når jeg lige har tid til det. Og hvad er din profil der? Det er Søren Sieg, SOERNCSIEG. Perfekt. Vi sætter også linksene ind på show notes. Lad os håbe og bede for, at folk holder op med at stjæle hinandens indhold, så jeres whocopy.me måske går ud af business, men hellere det, end at folk bliver ved med at stjæle helt sikkert, vi vil jeres indhold. Tak fordi du var med. Tusind tak.